Hej og velkommen i vores VIP Academy. Vi er rigtig glade for at se jer herinde. Og vi vil gerne guide jer igennem, så det er, at vi kan hjælpe jer med at lave den her familiehund, som egentlig er en høflig familiehund, som det i bund og grund går ud på det her. Men der er lige nogle ting, I skal se først. Og det her det er den ene video. Det er den allerførste video, og den skal I se. Og I skal gerne se den til enden, fordi jeg forklarer, hvad det er, der sker. Fordi ellers kan der ske fejl rent teknisk om, hvorfor kan jeg ikke komme videre, og hvad kan jeg ikke. Så prøv at høre her. Det vil jeg godt lige starte med at guide jer med. 1. I skal se tre forskellige kategorier, før I overhovedet kan komme videre. Det vil sige, hvis du forsøger at komme videre til noget andet, så kan det ikke lade sig gøre. De tre kategorier, du skal se, og du skal se dem til enden og tryk, at du har set dem, så kan, før kan I ikke gå videre. Det vil sige, det er 1. De 10 grundregler, og der er så sjovt nok 11, fordi der er også en bonus. Men dem skal I se til enden. I skal også se de 6 basale øvelser med de forskellige hunde. I skal ikke bare se det med én hund. I skal se det med alle de hunde, der er derinde. Og den ligger her i kategorien. Og så skal I se i værktøjskassen. Og den bliver fyldt op lige så stille og roligt. Der er ikke så meget i den nu, men der kommer mere og mere ind i værktøjskassen. Og det er altså de tre kategorier. Dem skal I simpelthen se for at få succes med det her. For du kan teknisk ikke komme videre. Og så står man, åh, den virker ikke, og det kan jeg ikke. Jo, det virker. Så det er derfor, jeg forklarer det nu her. Det er sådan her, det fungerer. Og det vil sige, hvorfor gør vi det? Det gør vi, fordi at man kan aldrig gå direkte på sin udfordring. Lad mig sige, at det er, at du har valgt det her, fordi at din hund trækker, eller din hund den, ikke kan være alene hjemme. Lad os bare en af de to ting. Så siger du, hey, hvor er der nogle videoer om, at det er, at min hund den trækker? Det skal jeg lige have den til at holde op med. Eller hvor er der nogle videoer om, at min hund kan ikke være alene hjemme? Hvor er de lige henne? Vi går altså ikke direkte på. Lige så snart, at I har set de 10 grundregler og forstået det, set ligesom, hey, hvad er det her, det går ud på? Hvad er principperne? Hvad er filosofien bag det? Så ser I de 6 øvelser bagefter med de forskellige hunde. Og der begynder I at få en forståelse. Okay, det er altså noget af det, jeg skal trække op af hatten til, at min hund kan være alene hjemme. De 6 basale øvelser alene gør jo ikke, at din hund kan være alene hjemme. Men så er det, du kan gå hen og begynde at kigge på det. De er i øvrigt det der med alene hjemme hen i noget valpetræning. Og jeg vil anbefale, at I bruger 10, 12 til 14 dage på at se de her videoer. Der er faktisk mange. Ja, der er jo så 11 i den ene, og så er der jo alle de her, hvad hedder det, forskellige hunde, der er i, der er både valp og udu-hunden, ikke? Du ved, som hopper, danser og springer. Hvordan får vi dem til det? Men det nytter jo ikke noget bare at se dem og sige, nå, men nu ved jeg det jo godt. Det ved din hund jo ikke noget om, så du skal altså også træne det. Det er sindssygt vigtigt, at vi får det trænet, og vi bliver stærke til det og gode til det. Og så er I sådan set parat, når I så også lige har set værktøjskassen. Hvad er det der? Hvad for nogle redskaber skal vi bruge? Og andre ting, ikke? Så det var egentlig bare det. Og så er der så uendeligt, du sidder bare der og slikker mig på armen. Jeg må have noget salt. Og så har vi jo også lige det der. Der er rigtig, rigtig mange mennesker, der spørger mig. Hvor din hund var i sofaen? Prøv at høre. Det må du selv om. Det er din hund. Det er din sofa. Det er dig, der skal gøre rent. Det er lige rigtigt for den, der siger, at det må den ikke. Som det er for den, der siger, at det må den gerne. Det er fuldstændig op til den enkelte familie. Men husk nu at gå det her igennem. Det er rigtig, rigtig vigtigt for at få succesen derinde. Og er der problemer eller udfordringer med noget som helst, så skriv til vores support, så kan de hjælpe jer. Og det er altså på support@dogwhisper.dk. Så svarer de jer og hjælper jer den vej igennem. Så rigtig god fornøjelse, og jeg glæder mig rigtig meget til at også se jer inde i gæstebogen. Så god fornøjelse. Hvad så skal jeg?